I sidste uge, der gav jeg rapperen Future dagens kys. Og det må Justin Bieber have set eller hørt, fordi i weekenden, der lægger han det her billede op på Instagram, hvor han er i studiet med Future. Som jeg sagde sidste uge, så er Future en af de hotteste navne i USA lige nu. Han kan vælge at vrage mellem, hvem han gider at lave musik med. Og han har så valgt, at han gerne vil lave musik med Justin Bieber. Og ved I hvad? Det er ikke nogen dum idé, for de her to, de må næsten være de største navne i USA lige nu her. Så det var et rigtig godt valg. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre nummeret, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, om Justin Bieber han skal rappe.